Man kan også bare gøre noget andet. Man kan egentlig bare ignorere det. Og man siger, jamen, så hopper hunden jo op, så lærer den jo ikke af det. Jo, det skal jeg love dig, den gør. Skal du se her, fordi den gør kun ting, der kan betale sig. En hund gør kun ting, der kan betale sig. Ej, dreng. Skal vi se, om vi kan få det ham til det? Ishi. Kom. Han ved godt, han ikke må. Kom. Kom. Det, jeg gør nu, det er, at jeg ignorerer ham. Og ignorerer gør jeg ved. Det her. Værsgo. Jeg kigger ikke på ham. Jeg ser ikke på ham. Jeg siger ikke noget til ham. Og jeg rører ikke ved ham. Han kan jo ikke blive stående her i 8 timer, hvad han skal jo sove. Så han går jo ned, og så belønner jeg ham for egentlig at gå ned. Og det er simpelthen den mest simple måde at lære sin hund at holde op med at hoppe op.